Jeg vil gerne vise lidt om GeoGebra i dag, eller fortælle lidt om det. Og herinde der er der også nogle 2 akser, som jeg kan lave til et koordinatsystem, hvis jeg indsætter nogle tern, som jeg gør herovre i højre side. Jeg trykker så på de her tern, og så er det blevet indsat nogle tern. Men dem skal jeg ikke lige bruge i dag, så dem vil jeg lige at fjerne igen. Så har GeoGebra sådan en værktøjslinje heroppe, så man kan lave forskellige ting. Og i dag der skal vi koncentrere os om den her med nogle linjeværktøjer, og nogle polygonværktøjer, og med nogle spejlingsværktøjer, og nogle værktøjer til at dreje om punkter. Jeg starter lige med den, der hedder linje. Hvis jeg vælger den, så vælger jeg 2 punkter på min overflade, og så har jeg en linje gennem hele min overflade. Hvis jeg vælger den, der hedder linjestykke, så vælger jeg igen 2 punkter, men denne gang går linjestykket kun fra punkt til punkt. Hvis jeg så vælger den, der hedder linjestykke med given længde, så vælger jeg et punkt, og så kan jeg selv vælge længden på mit linjestykke, som jeg vælger skal være 4 cm. Så går vi videre til polygon. Hvis jeg vælger den, der hedder polygon, så kan jeg helt selv bestemme, hvordan min polygon skal se ud. Jeg kan også vælge den, der hedder regulær polygon. Der vælger jeg 2 punkter. Og så vælger jeg, hvor mange punkter min regulære polygon skal indeholde. Og jeg vælger 5 punkter. Så vil jeg vise, hvordan man drejer om punkter. Jeg laver et polygon. Og så vælger jeg den, der hedder drej om punkt. Så vælger jeg det punkt, jeg vil have polygon til at dreje om. Og så vælger jeg, så trykker jeg på selve figuren. Så vælger jeg, at den skal dreje 45 grader mod uret. Og så gør den det. Jeg kan også spejle min figur, og det gør jeg ved at først lave et linjestykke. Og så vælger jeg den, der hedder spejl i linje. Så vælger jeg den linje, min figur den skal spejles i. Og så vælger jeg den figur, som jeg vil have skal spejles. Så bliver den spejlet. Ja, det var alt, jeg havde at fortælle i dag.